Vi står her på godset Rygård, hvor Dansk Planteværn har et biodiversitetsprojekt kørende. Et biodiversitetsprojekt, der skal vise landmænd, samfundet osv., at et dygtigt drevet planteavlsbrug udmærket kan gå hånd i hånd med en god biodiversitet ved hjælp af meget få og simple tiltag. Tiltag som for eksempel de striber af forskellige blandinger af planter, som jeg står her foran, og så at man tænker sig om, når man udfører forskellige arbejder i marken, det vil sig jordtilberedning, det vil sig sprøjtning, og køre en skånsom drift af arealerne og afgrøderne. I en såkaldt demonstrationsmark her på Rygård viser vi, hvad det er for nogle planter, vi gerne vil drage nytte af. De er sammensat i forskellige blandinger, og vi har også nogle enkelte planter stående. Her i den første stribe her, det er en decideret blomsterstribe, som mere appellerer til øjnene end til sin nytte over for at være fødeobjekt eller være nektarobjekt for bierne. Men smukt ser de ud, de forskellige farver, som skal bruges ude i markkanterne, så folk, der kører forbi, også får glæde af det. Den næste række her, det er en plante, som agerhønsene sætter meget stor pris på. Den hedder dodder og er en mellemting mellem hør og en seneps eller en brassica-type. Det er rent foder, men blomster selvfølgelig også, hvor bierne har glæde af den. Men agerhønsene sætter specielt meget pris på de små brune, gule frø. I den næste række er en randzoneblanding, hvor vi ser hjulkronen, den blå hjulkrone, dominere. Men der er også hør, der er også stenkløver og flere forskellige andre ting i. Men honningurten er den dominerende og er den nektargivende del af denne blanding. Hvis vi går til den næste stribe, så er der lidt af hvert i. Der er boghveden, som jo er både til bierne, og senere giver det nogle dejlige frø for markens fugle. Og der er solsikker i, der er en lille smule majs, og så er der nogle brassica-typer, og så ikke mindst hirsen, som vi har stående her, den mørke, som er ren og skær foder. Frø, som fuglene er meget, meget vilde med, og som her har fået en god vækst i kolde sommer. Der kniber det noget, men i år der har vi haft temperaturer, der er til gode for hirsen. Vi har den mørke hirse her, den røde hirse, og så den hvide hirse, som i det her tilfælde er grøn endnu. Vi har her en kombination igen til glæde for markens fugle, rent fødemæssigt set, men selvfølgelig blomstrer det også. Der er boghvede i, der er redike, der er sennep, og der er også lidt hør i, sådan at vi har noget foder, vi har nogle frø, som kan holde helt ind til februar-marts i næste år. Den sidste her, det er en nektarblanding, hvor vi blandt andet har honningurten med, men der er også foder for alle pengene i form af quinoaen, som står her med sine røde toppe og med sine meget, meget, meget velsmagende frø, som fuglene, specielt fuglene og harerne sætter meget stor pris på. Meget næringsrig frø til markens vildt. Og til sidst, ikke mindst, solsikkerne, som står med i øjeblikket og blomstrer meget imponerende med deres store skærme osv. Det er både for øjet, det er for bierne, sommerfuglene, og så også er det en god frøkilde med nogle fedtholdige frø, som markvildtet sætter stor pris på.